kan I heale dem derude? Skal I ikke bare smadre dem alle sammen? Nej, hvorfor kan jeg ikke heale dem? Way. Jo, jeg må ikke heale dem. Haha, jeg har aggro. Sådan halvt. Nej, okay. Jeg vil have aggro. Jeg kan love dig, Joachim. Yes! Jeg kan gå på bossen. Ha! Jeg har aggro. Jeg siger til dig, den weekend er før du overhovedet kan. Du ved det også selv, at jeg gør det. Vi slås om det, du også. Nej. Jo. Jeg skal nok få aggro på den boss. Jeg får ikke gå først. Nej, det gør jeg. Nej, det der, ja. Kan man ikke springe i svamp på en eller anden måde? Den har kun 5 liv, kan jeg ikke ødelægge. Jeg er bedre hit end dig. Hey, jeg har aggro. Hvad så, Alex? Jeg har ikke sådan noget aggro, jeg har ikke sådan noget heal nogen. Jeg tænkte dem retmæssigt midt af aggro. Jeg er midt i noget. Du ved, der er folk ved at dø, ikke? Nej, Jo. det er jeg. Jeg er ved at dø. Nej. Kan du ikke? Hold kæft. Han er ved at dø. Nå, okay. Jeg Jeg fik ikke lov til at sove. Hallo, nej. Jeg tager aggro på det der svær. Det er mit svær. Det er min stav. Åh, det er jo det der, mand. Jeg dræber staven. Jeg skal aggro. Fuck, jeg nåede ikke at have aggro. Jeg har aggro på staven. Nå, fuck dig. Så gider jeg sgu ikke mere. Jeg var her. Jeg siger bare, Okay. at du får en... Alex, vi stormer bare mod bossen. Fuck om Jokke han er med. Kom nu. Ja. Han må ikke nå med. Han skal ikke nå med ind. Han skal ikke nå med ind. Nej, hvis han ikke kommer ind. Jeg would be so bad. Åh, dø. Nej, han nåede med. Fuck. Åh. Jeg sagde, at du tager tage en... Hallo, der er nogen, der er ved at dø. Hvor meget liv man mister det der. Ja, det er fordi, den her den skader fucked up meget. Så rebirth der, jamen sgu da bare. Pas på. Okay, Jokke, du kan bare blive derinde, altså. Det er helt fint. Revive, sådan der. God dreng. Jeg er sådan set lidt ligeglad. Okay, vi kommer ikke til at slå os som bossen. Han skader simpelthen for meget. Det er den der. Pas på, Jokke. Nej, okay. Nej, okay, jeg flytter mig så også bare din... Fint. Sæt mig herind. Nu bliver jeg pisur. Jeg venter bare lidt, at meget er lidt mere seriøst, ikke? Du er meget modig nu, Jokke. Okay, nu kommer der... Det er dig, der har tænkt den. Ja, det er fordi, nu kommer der 3 ekstra. Og de skal bare ned med det samme. Ja, ved Joachim. Ja, det er sådan. Okay. Din fucking army ting. Jokke, jeg giver dig skjold om 3 sekunder. Hold kæft. Nej, jeg har virkelig godt skjold, Jokke. Hold Så. kæft, jeg har... Prøv at se. Mod venstre Værsgo, side. der er de skjold, Jokke. Han er i venstre side. Jeg sagde det. Ja, men vi skal nakke dem her først, så det er sådan lidt lige meget. Okay, men derfor sagde jeg stadig, hvor han var. Og nej, du behøver faktisk ikke nakke dem der, Magnus. Nej, men det er en god idé. Hvorfor? Det gør ingen forskel. Du er sådan en god hitter, siger du selv. Ja. Undskyld. Nej, så er jeg ved at dø. Jeg buffer os lige helt op. Jeg vil dø. Her, Jokke, jeg hitter dig. Hold kæft. Nej, stop. Jeg gider det ikke. Så, nu har jeg hjulpet dig. Jeg har brudt alle mine heal. Jeg har ikke noget skjold, nu har du ikke aggro på en skid. Du kan jo ikke stå. For lige at jeg tager alt det der fucking skjold af, du har. Nej, vel Jokke, det der er faktisk et godt skjold, det her. Nej, hold en kæft. Du får skjold hver sekund. Hver femte. Jeg går et i dungeon med dig igen. Fint nok, Alex, så får du... Her, Alex, så får du mit skjold. Til Magnus. Jeg tog bare aggro. Alex, der er mit skjold. Er det ikke godt? Sej ud, den der stav? Nej, det gør godt nok ikke. Det var den sejeste i verden. Fandme grim. Alex, er det ikke den nice skjold, jeg gav dig? Så se, den absorberer 5906 damage. Wow, så meget. Og det gør den hver 5. sekund. Hvorfor blev du det hele? Fik han? Det vil jeg også være med. Fuck helvede. Ej, det er fucking... Pas på! Nu dør folk. Nu dør Jokke. Nu dør Jokke. Nu dør Jokke. Nu dør folk. Nu dør den her til 217 liv. Ej, det er jo synd, det der. Det er et slag, det der. Han tager et slag, så er han jo død.
Det er jo synd, giv ham bedre gear, altså. Giv ham dit gear, Alex. Ja, giv ham mit gear. God idé. Det er synd for ham, det der. Helvede spaderøv, ja. Ja, hvorfor gjorde du det der, Magnus? Så ringe rundt. Ej. så kan jeg bare lige få skylden her, ikke? Ja, det gjorde jeg også. Jeg gav dig faktisk skylden. Hvorfor mister de ikke liv? Fordi Joachim har så dårligt DPS. Fordi... 2 sekunder, dreng. Men da, hvis vi dør ikke, så er det altid slut. Nej, det er du dum? Jo, det er! Det er Ja, det er fandme dig, der pullede alt på her. Prøv at se der. Nå, du havde ikke puttet halvdelen af det i forvejen. Ja, altså pullede du lige resten, ikke? Jo, men det var ikke min fejl. Ej, men fucking retard. Dræb det nu bare. Jeg gør det sgu da også, mand. Når der dør ikke. Okay, jeg har ikke med mana. Ej, det mener du ikke. Jo, jeg gør. Jeg skal nok holde os i liv, så længe jeg kan. Wow. Det er lidt halvkritisk. De har jo også fucking 1 million liv. Ja, hvorfor puttede du også så meget? Det ved jeg sgu da ikke. Nej, vel? Pullede resten. Vi kunne gå udenom halvdelen af dem, så skulle du pulle den mindst halvdelen. Der er et eller andet, der healer dem. Ja, det er sgu da ham her, der står og rekreerer for helvede. Hvor mange gange skal jeg sige det? For helvede. Han skal dø ham her, jo. Og der siger du først nu? Jeg prøvede at sige det, men der var ikke nogen, der hørte efter, jo. Dreng, jeg gentager, jeg har ikke noget mana. Har jeg noget mad på mig? Nej, men jeg skal bare prøve at holde den, ikke? Jo, ja, det er fint. Du kører den bare. Ja. Yes. Det er ikke noget problem, hva'? Der er lige nogen, der får en heal der til at se. Ja, jeg har jo lidt, ikke? Magnus, han dør bare til gengæld. Sådan her. Og det gør hende der kælling også. Bot! Nej! Nej, den bot her. Ej, prøv at alle dør nu. Vi bliver nødt til at gøre et eller andet. Jeg prøver. Hvorfor skal du også pulle så meget, mand? Fordi jeg er sej. Jeg skal have et eller andet. Jeg kan ikke sige mig selv, hvis det ikke går sådan her. Hvis jeg ikke snart ved, hvorfor Hvad vil du gøre ved det her? Vi kan jo ikke nakke det. Og hvordan kom ham der Rogan i live igen? Han spawned. Han er smadret gear, har han ikke? Tror jeg. Jeg har det dårligt med mig selv. Oh fuck! Du skal nok lige passe på, for jeg kan ikke heale dig. Som sagt. Men jeg er en del Jeg kan for heale ind på incoming. Sådan der, fuld liv. Hvor meget Nice. healede den der lige? det ved, den giver mig en masse. Og det er den her år, jeg leger med nu. Hvor meget healede den der? Det ved jeg ikke. Er der ikke nogen regeneration? Jeg skal fandme... Er der en regeneration i her? Ja, der er fandme. Det ved jeg ikke, jeg har ikke styr på noget. Det er der. GG. Der er en fucking regeneration med din det hele. Vi har ikke styr på noget, der har vi ikke. Det er satme dårligt, mand. Folk dør som om det var fluer. Og det gør de bare. Okay, vi har det nu, vi har det nu. Hold da kæft. Har jeg svært dyr? Det tror jeg virkelig. Prøv at se, hvor lidt liv han har. 200k. Kan vi se durability, man giver det? Kan vi ikke, hva'? Tror jeg ikke. Jeg har ikke været væk, drenge. Jeg har damage hele tiden. Og jeg ligger over dig, Alex, så fuck det. Okay, der var 40.000 enemies der. Ja, og... Nej, 217k igen. Han er fuld liv igen. 202, mener du? Så har haft... Han har næsten fuld liv, mener du? Ej, skal jeg ikke... Regeneration! Altså, dude, nu tager jeg lige 30% af hans damage, Alex. Så er jeg lidt venlig mod ham nu. Jeg har stadig ikke noget mana. Ej, det er dumt, det der. Ved du ikke, jeg klarede hele det der store gruppe der, uden dine naler der. Nej, det er løgn. Alex, Så fyrede jeg dig fuld liv. Alex, hvad kan du bruge mastery til? Altså, du har været død, hvis jeg ikke havde healet dig. Så meget vil jeg sige. Alex, hvad kan du bruge mastery til? Men heal over tid, healer mere, tror jeg.
Så har jeg lige givet noget mastery. Nej, vent, stop! Det er helt over tid. Jeg har lige givet noget mastery. Skal du ikke have noget mana, Alex? Jeg er ikke om mad, så lad os bare komme videre. Her Alex, jeg har noget. Ja, det er lige meget, dreng. Jeg kan godt klare mig på det her mana. Jeg kan klare mig på 0 mana. Jeg har en til 5.000. Nej, så giver du mig. Nej, jo. 1000 mana er nok. Nej, hold lort. Nej, trade med mig. Alex, trade med mig. Nu kan du købe noget. Nej. Sikkert ikke, men Jeg har en gave til dig bagefter, vi har med os. det er Hey, 2. Nej, det kan man ikke. Der er renter på. Cooking ingredient. Jeg har faktisk ikke noget mad, dreng. Jeg har noget. Det har jeg. Kan du spise Omox head? Nej, men jeg klarer mig. Jeg behøver ikke mana. Nej, Alex. Ej, Alex, hvor er det dumt af mig egentlig. Her. Men, hvad laver du, når du har taget fra mit table? Ja. Fuck, det er sjovt egentlig. Hov, jeg har mere. Har jeg mere? Kom, bare byt. Nu bare. God trade. Havde du så meget mad på dig, det er jo helt ærligt. Fordi jamen jeg trykkede på dit table, var sådan noget, ligesom at det gør jeg altid hvis nogen, fordi hvis jeg nu kan, så har jeg fuld. Altså. Ja, du har 80, og du kan ikke engang spise det. Nej, men jeg... Glemt, du havde din inventory, det fylder halvdelen af din inventory. Hvor sjovt. Der er fuld mana igen, så nu er det ligegyldigt. Men så har du det til næste gang. Nå, men så spammer jeg hele, så kan Nej, bare pull af... Kom nu, Jokke. Så... Jeg gider ikke det der. Jeg gider ikke det der lille tissemisse noget. Kom så. ham deroppe. Kom nu, drenge. Hallo. Hvorfor går I ikke herind? Jeg håber seriøst, du dør. Hvorfor? Det mener jeg har ikke... Hvad skulle jeg dø af? Dø af? Det er ikke bare et eller andet. Mig måske. Dum. Du kan ikke dræbe mig, Alex. Hvor er der Magnus her? Kom nu. Jeg skal lige se, at Magnus kommer op mod 2 af vores skytter eller et eller andet. Kunne det ikke være sjovt, hvis jeg tog mit tøj af? Jo. Hey. Hey, hvad sker der med løgnen? Kan I genkende ham? Nej, hallo, vi kan bare... Dreng, bare vent her, fordi så dræber de den her til sidst. Ja, så skal vi da godt nok vente længe, hva'? De skader den 0, Magnus. Skader de den 0? Det mener du kraftedeme ikke. Nej! Alex, hvad sker der for, at du healede mig 0? Jeg healede dig ikke 0. Med rejuvenation. Share spikes. Men jeg er pænt ligeglad. Ja. Ret sej. Bøssestånd. Vi skal dræbe de der små ting. Hvad? Au. Jeg har sgu da ikke aggro. Har du ikke længere? Nej, det er fordi han kigger rundt, og så kaster han noget på dig. Jeg har aggro. Jeg gør aggro. Den er fucking lille ting, ikke? Og den står og slår på mig. Fuck en dårlig tank, du er. Helt galt. Du kan ikke engang holde aggro. Siger healeren hvad? Jeg er healer, okay. Ja. Okay, jeg skal nok heal dig. Nej, jeg gider ikke de skjold. Jeg synes det er fjernligt skjold. Hvorfor vil jeg have det på dig, Magnus? Fordi det smadrer min fucking Bum! regeneration. Jeg er ikke den der heal. Ja, jeg mener det sgu da. Hvis jeg bliver slået, så kan jeg ikke opbygge alt min energy. Her, Alex, jeg giver dig skjold. Tak. Det er mit gode skjold. Paladins og priests, de er healers. Så på det her skjold for en, og det ødelægger vejen, men jeg elsker at gøre det mod fjenden selv, eller mod en anden. Prøv at svin. Ja. Hvad er det sidste boss? Det er ikke alt. Nej, Nej. Hvorfor? vi skal herud. Er det derfor vi kom fra? Nej. Hvor der er en fuck. Vent. Vi kom derovre. Hvad? Aggro. Aggro. Heal. Nu prøver jeg at gøre sådan, at vi kan dræbe dem i det mindste, så please. Ej, fuck Alex. Jeg røg ud over.
Alex, skal vi ikke bare løbe? Hvad? Jeg har ikke pullet noget. Hvorfor er jeg ikke gået rundt som træet hele tiden? Det er sgu da meget Super. sjovere. Jeg har ikke pullet noget endnu. Hallo, Alex, heal. Jeg er ved at dø. Det er ikke mig, der healer. Det er Magnus. Jørgen. Hallo, vi hopper bare ud over, vi ikke hopper vi ikke i vandet. Nej, vi Guys, jeg er vist forced til at lukke mit spil ned. Nej, hvorfor? Ja. Det mener kraftigt ikke. Hvad er der galt? Det er frossen mit spil. Så kryds det, og så start det op igen, fordi så er du stadig herinde. Det går igen. GG. Ja, hvad med mig? Åh ja, nu tror jeg det er dig. Ja, Ej, det kan jeg ikke tænke? Du ved godt, det er mig. Det håber jeg, at du får. Alex, jeg kan sgu da godt tænke. Altså, Ja, ja. bare lige hen til posten. Hopper vi ikke i vandet så? Jo, lad os gøre det. Vi ses, taber. Det gik rigtig godt, fordi jeg ramte en sten nede på bunden. Ja. Det var dumt det der. Se et rensdyr svømme. Har du nogensinde set det, Alex? Hvorfor er der ikke nogen, der kan ride på din ryg? Fucking taber. Fuck dig. Din ryg eller sådan noget. Okay, jeg angriber. Jeg tænker Alex. Jeg gør trap på. Husk, Alex, gå ind og tag den der. Gå ind og... Det er DPS'eren, der skal det. Ja, der er en eller anden, der er nødt til det, fordi ellers kan vi ikke dræbe dem. Heal, fordi du er ved at dø, Magnus. Vi kan ikke dræbe dem, Alex. Jeg er ikke i gang, det var en joke. Jeg kan ikke. Okay, Asian, jeg har Jeg må ikke. Kan du ikke stå her? Nej, det er fordi vi skal dræbe den her fucking crystal. Jeg bruger Divine Shield, gå ud af den. Jeg tager den. Fordi Jørgen han er tilbage. Så dræber jeg den herovre, for sjov. Så bruger jeg bare skjold på mig selv. Og så bruger jeg min Divine Guard. Som står og bruger en eller anden laser på mig, som jeg ikke ved hvad jeg gør, fordi det er 1000 år siden jeg var tank. Åh, hvor er det synd. Jørgen går og stjæler dit arbejde. Så der er nok så meget med dungeon. Jeg ved fandme ikke hvad DPS. Det er for krævende. Udopstegn, kick, Jokke. Kig på ham. Nå, I klarer bare resten, ikke? Ja, jeg er gået videre. Oh fuck. Faldt du? Kan man komme op igen? Det står ikke hvad jeg skrev. Kigge. Kigger, Joachim. Jeg har ingen idé om hvad jeg laver. Ej, det kan vi godt fornemme. Hvorfor er sårbody? De gider ikke dø dem her. Nej, hvad fuck? De kan ikke dø. Det burde de... Hvad? Vi har sgu da lavet det der ritual noget. Nakkrystallen. Det er jo ikke den der gør det. Det er det der ritual noget. Det er de der mennesker, der sover, der gør det, men dem har Magnus fikset. Har jeg ikke sagt ritual på den? Jo. Prøv at føre dem ind hen til ham. Før dem hen til ham, jeg står oveni. Og nu respawner de andre. Fedt. Nej, det er fordi Joachim pullede, tror jeg. Ja. Så går jeg hen og gør det på den, fordi så kan vi da i mindst dræbe nogle af dem, håber jeg. Ja, eller hvad? De stormer stadigvæk fucking meget. Jeg ved det ikke. Tak fordi I hiver mig hen. Det var ikke os. Jeg skulle lige med i den der, synes jeg. Jamen det ligner sådan en death grip ting. Ja, I know. Hvad fuck gør vi? Jeg tror det er bugged. Stop, hold nu koplen. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Vi går lidt videre, og så mister vi dem på en eller anden måde. Well. Yes. This might be a long day. Er det en, der sover lige her? Nej, men det er dem her, prøv at se ham her, der flyver i luften. Kan du ikke se ham? Vi kan klikke på, men har vi klikket på, så... Vi er nødt til bare at gå videre, Jørgen. Gå op her til siden, så vi ikke finder... Magnus, ikke på den her vej. Nå. Der er ingen grund til at pulle dem, hvis vi går. Så blev man sat med sur der. Ja, men vi må bare håbe på, at de ikke gør. Nej, det gør de ikke. Og jeg blev hentet igen. Røg jeg ud over.
Det er jo ondt, at de kan pulle en ud over. De har sådan 60 liv, hvorfor fanden kan vi ikke nakke dem? Hundsvage kællinger, mand. Ja, jeg blev aggressiv nu. Slap af, G. Nå, vi er nødt til at nakke bossen, mens de følger efter os. Vi har ikke noget fald. Kan man ikke stunne dem eller sådan noget? Så? Nå, okay. Det kan jeg desværre ikke. Er det ikke huske for det at gøre? Ja, tak fordi du hævde mig hen til bossen. Hallo, Alex. For en gang skyld, hjælp de der mig. De hævde mig hen til bossen. Det var fucking dejligt jo. Jeg kan se jeres hatred, fuck hvor sejt. Det kan jeg også mere. Hvem? 10. 22. Okay, vi skal snart begynde. Hatred. Fuck, ikke dem der. Dem skal vi have væk. De der grip nogen, dem skal vi have væk. Jeg bliver ved med at blive hed ind, og min meditab virker ikke. Ja, det er fordi... Det er min også. Dem her, dem skal vi have dræbt hurtigst muligt, men det er der ikke nogen DPS, der gider at gøre. Så vi bliver bare pullet hen til dem, og så skal hvis det man lever. Jeg holder øje med dem så. De skal dø, de der kutter. Så tager I ikke. Hold nu kæft. Oh my fucking god. Jeg får det til med alt det bøsset lort, der er med. Ja, det er fucking nederen. Easy Night har top 13. Alex, du har 12. Nej, ja. Alex, han har 0, ja. Methina, hun skal snart gøre det. Eller med Trina. Jeg synes ikke, min går op. Okay, jeg skal gøre det nu. Den der kugle, den skal væk nu. Jeg interrupted den. What? Du kan stunne dem, dude. Ja, grip of hate nu. Jeg kan ikke ramme ham, hvis jeg dræber. Du skal til at gøre det. Ja. Og Violetilla skal snart gøre det. Hvor er det her ved Dead Dress, mand? Kan vi ikke engang dræbe bossen? Jo. Vi har ham. Men dem der, dem kan vi jo ikke dræbe, det er sådan fucking nederen. Stop med at hive mig væk fra kisten, mand. Vi kan ikke engang tage kisten, jo. Wow. You can't do that while combat. What the fuck, man. Og vi bliver ved. Helt Ja. mener det. Ja, du skal lige rest. Jamen det er det, vi skal alle sammen dø. Okay. Så lad os bare få vores hatred op fuldstændig. Kan du ikke bare hoppe i stealth? Jeg kan ikke op i stedet i combat, så skal jeg prøve at komme ud af combat. Skal jeg prøve det? Ja. Men så er I andre jo nødt til at dø. Jamen så, Okay. så sætter du rest. Jeg tager aggro for en, Jokke. Jeg ved ikke. Jokke, jeg tager aggro for en, fordi så kan jeg få min hatred op, og så kan jeg dø hurtigere. Jeg er ikke ude af combat, og jeg er virkelig langt væk. Jeg er helt nede i vandet lige nu. Ja, har du, fuck, du er jo ikke engang Journal of the King. Skal vi bare lade os alle sammen dø, eller hvad? Bare lad det dø. Jeg prøver at stikke af med dem, så. Ej, det kunne være fucking genialt, hvis der er en, der er, hvad hedder det, Night Elf. Det havde været bedre, hvis vi havde haft en rogue. Rogue, det har vi også. Jeg skår til ham. Vanish Rogue. Det ser ud til, at de går væk nu. Nej, de er på dig. Lol. Det går efter dig. Er han vanish nu? Ja, han er. Nej, han vanish. Ja, han er i stealth. Ja, nu dør du. Yes.
Er han ude af PvP, tror du? Ja. Vi er ude af combat. Ja, han master nu. Fuck, hvor var det det? Jeg tror ikke, Bill rammer mig, dreng. Så er der en af jer, der gider rest mig. Ja, jeg kan gøre det. Så går jeg op og... Oh! Det var lige nu her. Jeg burde få sådan en helt guld. Jeg er på broen. Det var lige nogle handsker for mig. Vi kan også bare masse rest på mig. Ja. Jeg har res. Skal du ikke til at spille en masse res på det her? Det okay. Han er i gang. Okay, det var bare sådan lidt. Spille en masse res på det. Det er mig selv om. Okay. Nu har jeg præcis 300k i liv. Okay, det var pænt bøsset det der. Det var pænt galt. Ej, næsten præcis. Men det er ikke noget valg, jo. Nå, det er kun os 3 tilbage, så vi kan bare join os party. Hvis vi gider flere. Gider vi flere, drenge? Hvor tæt på 90 er du, Magnus? Yes. Jeg har kun 1, 2, 3, 4, 5 bare over. Er det en Nifis. dungeon eller hvad? Jeg er frisk på en til. Hvis de andre ikke er, så må jeg gerne sige nej. Jeg er med på en. Men jeg kunne godt bruge en repair snart. Så jeg tror, jeg var ude Skal vi gøre den fucked up, den anden dungeon ligesom før? Er det Ah. bare sådan der sætter jeg Fuck. Så skulle jeg nok sige, om jeg kan finde en repair. Er det sådan noget kinky noget? Nej, du levede jo, Alex. Ja. Det var også 3 tilbage. Jeg skal repair, Magnus. Min arm er smadret. Jeg er 86, så der er ingen griber mig. Hvor er det? Må jeg ikke nakke ham? Jo, så vil jeg. Men han er død. Nå. Hvor er det ondt, Alex. Han ligger der. Der er han spawner, Magnus. Snak ham. Hvor er han? Der, bum! Dø, fucking klam bitch, mand. Du skal bare dø, fucking stodder. Jeg sagde ikke noget, undskyld. Endelig kunne jeg nakke en. Hans børn har de kan. Så er vi klar igen. Ja, Alex, kom her. Hvad er der? Yes! Det er den perfekte tid nu. Fuck af. Jeg elsker det. Oh fuck. Drenge, hjælp mig, jeg må ikke lige. Den er vagt. Den er vagt. Jeg stod på den der vagt. Det var dumt. Jeg skal nok tage halvdelen af din damage, Jakke. Hvis du kommer tæt på mig. Altså, jeg ved godt, det er tilbage på et. Ja, det er halvdelen af din damage. Så godt, jeg prøver at hjælpe, så godt. Tak, Jakke. Fuck, det kommer mig nu. Ja, jeg skal nok... Nej, men den gik mod dig, så kom jeg ud af combat, og nu er jeg ude af combat. Det er fordi, Ding har taget den på. Ej, det er dumt. Tak. Ja, men noget ikke at join i hvert fald. Hvorfor? Nej, vi fik ikke nogen. Nå. Den stoppede. Sådan der. Nå, beer back, bøsser. Nej, du kan ikke sige beer back nu, hvor den er der. Okay. Okay, vi venter med at join. Nej, tryk join. Nej, jeg fik lige skal klikke enter, fordi han skal også bare. Ja, sådan. Kunne han ikke have trykt join, så kunne vi starte uden ham. Ja, det er sandt. Men han når det ikke, for han har kun 20 sekunder. Kan vi ikke hacke os ind på hans computer? Nej. Vi hacker ind på hans Facebook, og så den vej går vi igennem, og den vej, okay. Det er sådan endless mission. Join for helvede! Du nåede det. Var der ikke sådan 2 sekunder til det? Jeg nåede det sgu. Jeg havde stadig 3 sekunder tilbage, jeg ved det, jeg snakker om. Masser af tid. Hvad sker der? Krystal? Jeg tror bare du gik i... Hey, det må lige være en skide stamina buff.
Du kan få mastery. Nej, jeg vil have stamina buff. Nej, mastery giver dig mere armor, dude. Jeg er ligeglad, jeg vil have mit 602 liv. Du kan ikke få fucking stamina buff. Der er ingen, der har den. Der er ingen, der har den, dude. Det kan vi ikke. Der er ingen, der har den. Jeg er Jokke, der er ingen, der har den. Jeg er ligeglad, jeg vil have mit Du skal ikke pulle dem, der pulle de to. Så hold din fucking kæft, mand. Ja. Og bare pulle videre, pulle videre, pulle videre. Godt så. Dygtig. Good boy. My pet is tamed. Sådan jo er det healer. Og det værste er, at han har sat tårn på det. Ja, det har. Nej, det mener kraften ikke. Mig noget, altså. Så lad mig bare komme den her fucking dungeon her. Nå, Magnus, hvem har mest heal indtil videre? Heal. Ja. Damage taken, det er nok Easy Nighthawk, men det var nok ikke det, du spurgte om. Okay, så. Hvem har mest heal? Ej, nu kommer jeg til at lukke den. Nej, Recount. jeg håbede lige, det var mig. Nå, det er recount show, er det ikke? jo. Det er ikke. Damage. Jo, damage Jeg har taken. faktisk fået lidt mest damage. Hvem har Healing done, det er dig, Alex. Yay! Så jeg vil gerne lige se det. Ja, jeg vil stadig mig så meget. Nej, du skulle have sendt den i instancen. Det kan jeg da nå. Lille her 2 som healing done. Ja. Ja, det er jo klart, Jørgen. Det er din bloodworms. Hey, den er faktisk god, den er, i forhold til, hvad jeg har nu. Sådan er nu lidt af top i damage. Men er det en 90, vi har med inde? Fuck, Nej. han er lidt liv for en 89, så mand. Fuck, hånden, mand. Hvad tager ham og... Jeg vil Prøv lige 88'eren, prøv lige at se ham. Jamen, han har... 211. Han har 1,13 millioner damage. Han har fucking meget damage i forhold til vores mage alligevel. Alex bare skrev til ham, are you hating your life or something? Du skal bare slukke. Nu skal jeg være med på damage listen. Du skal bare slukke mit lys, Alex. Der er en eller anden, der er med på damage listen. Okay, Alex, så skal jeg... Nej, men jeg kan kun se 5. Nej, jeg kan kun se 4 ud af 5. Alex, nu er jeg... Hvorfor er jeg ikke med på healing-listen? Jeg skulle da lige stået og heale dig. Det går lidt tid nogle gange. Du skal Det jo er op på fucking procent. Magnus, der ikke har damaget endnu. Jo, jeg har. For min har du ikke. Værsgo. Det er fordi, man skal op på minimum procent for at kunne damage. Ja, jeg er på 0,9% af healing. Jeg har bare ikke lavet nogen damage, jeg har ikke. Healing taken, det er nok AC Nighthawk. Hvad er der i? Alex. Magnus? Alex, du har den bedste overhealing done. Prøv at se her. Du overhalede mig lige før. Ja, tak for det. Hvordan, Lige er, sendt det, den. er det damage? Ja, det er Hvorfor er du på damage. Der. svensk? Skatter. Hvordan kan jeg have så høj damage? Det er helt væk. Wow. Hey, prøv at se, hvem der har den bedste overhealing done. Jeg er stunnet. Hvorfor kan jeg ikke bevæge mig? Nå, det er lige meget. Det er ikke fordi det dør eller noget. Nej, jeg står bare inde i hans fucking lort. Hvem har den bedste aktivitet? Overhælde Det er sgu ikke rent mig. Ja, faktisk. du gjorde. Du overhalede mig med sådan 0,03. Nå, jeg kan godt se, at vi ligger faktisk 0,1 fra hinanden. Ja. Fuck, Det er det er helt sejt. vildt. Den er på den der ting. jeg har. Alex, den skal du gå efter, den der. Den skal du vinde over. Hvorfor smider han mig væk? Hvad laver han? Mana gained. Sender alt det her. Hallo, Alex, mana gained. Men Nej. altså, Alice, Den hvis kan jeg du gerne slå, den der. Den her, den kan jeg slå. slå den, ikke, Sådan så halv. kan du bare slå min. Hey, Der. Ej, jeg en- kan jo. energy taken. Det er ikke, det er fordi, jeg ikke har den der på konstant. Hallo, Det skal vi ikke lige energy rain? Okay, jeg er nødt til at slå et jogger i Det er fordi, jeg ikke har den runic på. power gained. For når jeg har den på, så skader jeg sådan 300k på nogle slag. Nu skader jeg 28. Den gør enormt meget for mig. Super. Magnus, skal jeg slå hans den der mana ting? Åh, for satan, hvorfor slår du mig væk? Klam bøsse, mand. Klam bøsse. Du skal fandme blive... Kom og slås som en mand, ikke? I stedet for det der lort. Det der, det så jeg slet ikke.
Nej, det her det er Warrior. Det her det er det, som Warriors har på, er det ikke? Og det er den her. Magnus, har jeg slået ham der med manaen? Men again. Kan lige kigge. Hvem har den bedste aktivitet? Ja, nej. Nej, det har du ikke. Hej. Du er fucking langt nederne. Vi spammer bare chat med det lort. Jeg skal lige se min nye hjelm. Er den ikke sådan mega sej? Damage taken. Hey, er den ikke sej til mig den her? Er det ikke en nice hjelm? Jo, fint. Tak. Tak, drenge. Det er folk, de er også bare pisse ligeglade. Jeg har fået en ny hjelm, drenge. Vi vender ind på tanken, mand. Jeg er hernede, men er god. Hold kæft, Mors, du bliver langt ned i damage. Ligger jeg over ham? Ja. Jeg har lige, på den her fight lige her, der stadig er 1,04 millioner. Der har han knap nok stadig 50 eller sådan noget. Ligger Ja. jeg over ham? Ja. Jeg har ikke lavet en skid i den her dungeon. Jeg har ikke gravet som løgn der. Det er også kun fordi, skal vi gøre mere for, at du kan få level, men du laver ikke noget. Nej, jeg laver Det ikke. er jo godt, altså. Jeg laver ikke en skid, jeg gør ikke. Nu har jeg reset mit damage meter, ikke? Så må jeg se om folk de slår min hurtige burst op. Magnus er faktisk med på skalaen for en gang skyld. Er jeg også? Vent jo lidt. Laver jeg noget? Nå, undskyld. Laver jeg noget? Undskyld. Jeg 20 starter for at få lidt damage. Jeg ved det er slemt, men jeg vil have lidt damage. Jeg skal nok hele sig. Ja, jamen jeg var også i nærheden af dig der. Altså, du kommer til at slå, hvor hurtigt jeg kan burst min damage. Jeg slår ikke din damage, men jeg vil bare være over Magnus konstant, så jeg er tilfreds. Okay, Magnus står også helt ude i gangen, og det var ikke en skid. Jeg healer. Han har 150 k. Du har... Nu skal jeg se her. 555 k lige nu. Magnus, jeg håber for dig, ikke? At du har slået mig på healing næsten, hvis du skal lade som om du healer. Nej, jeg ikke. Magnus han holder øje med healing, så holder jeg øje med damage. Jeg tror godt, jeg hurtigt kan komme ind i healing taken, men Alex, du skal samle dem her, det ved du godt. Jeg har quest. Jeg fik 6 XP af det der. Der er en af dem, der er gået alene over i den anden side. Fuck det, fuck ham. Bare go, ignorer ham. Go, ignorer ham, dreng. Ignorer ham, dreng. Ignorer ham. Fuck det. Han har selv valgt at gå den vej. Hvad? Fint, jeg healer. Altså, jeg er der ikke. Altså, du har over dobbelt så meget, som han har overhovedet slaget. For Jeg har ikke lavet det sidste halve minut. Jeg har heller ikke lavet noget det sidste time. Magnus, du slår din damage mod bossen for voldsomt. Og vent og se. Så slår jeg attack på. Jeg går ned på en current fight. Op ved bossen her. Dreng, vi skal have mobs ned først. Bare for at sige det. Det vil sige de der to fucking skider, der står ude i siderne, og ham inde i midten. Hvorfor? Fordi så får ham der en debuff, så vi kan skrive mere på ham. Mener du det? Ja. Så gør vi det, for jeg vil gerne have damage. Bla. Nej, hvem har gjort ham til et får? Fuck det. Det er dig, der healer, Magnus. Fuck ja, det er sgu rigtigt. Det var dumt. Nu får jeg aggro. Magnus, Hunteren er ved at dø. Han er ved at dø. Han kan sagtens klare sig. Jeg sagde med en god healer. Han har det fint, Alex. Hvad tror du? Han har det fint, han er bare okay. Jeg har lavet
tage os bossen. Det er det ikke bossen, jeg kæmper mod lige nu. Nej, du skal tage mobsen bag først. Jeg nakker mobsene først, og når jeg så kommer ind til bossen, så damager. Hvem er det, der... Joachim, lad være med at gå på bossen. Jokke, lad være ikke slå bossen. Du skal ikke nakke bossen, fordi det er der, jeg vil burst, og det kan jeg ikke, når han er nede på liv. Vi skal marke mobsene først. Det kan få det, mate. Bare lad være med at slå direkte på ham. Ej, nu stopper han fandme. Magnus, skal vi også snakke hekseren? Ja, vi skal nakke dem alle. Se, han får den der 75. Haste increased, damage taken increased. Så gør vi på ham. Jeg går på ham nu. Hvorfor nakker vi ikke den her, så får han 100% jo. Dude. Nu sætter jeg et dødning i hovedet over mig, se om det hjælper. Jeg har glemt at heal. Nå, der er kun 3 der er døde. Dammit. Jeg fik ikke så meget heal ud af det, fordi han var på halv liv, da jeg begyndte at burst ham. 6, 6, 6, 4, 4, 4, 3, 3, 3. God kappe for healer. Eller sådan, nogenlunde. Jeg går lige herop. Nej, det er lige meget Magnus healer. Det var hele turn fight med bossen hele. Så ligger jeg sgu da okay. Af damage. Og hvis vi så tager total, så og det sender altså lige party. Det er lidt fund. Det er fra den gang, hvor jeg... Reset. Det er fra den gang, hvor jeg, hvad hedder det? Reset. Du glemte at komme med. Jeg er heller ikke med. Jeg venter jo ligesom bare lidt set. For se. Jeg ligger sgu da meget godt med. Jeg har dobbelt så meget damage som Hunteren. 10 millioner, mand. Jeg ligger sgu da meget godt med. Som healer, altså. 3 gange så mange som Magnus. Ja. Det er Transmonders plan. Nej. Så vil jeg bare være sådan en glorious bastard. Det vil bare et svin, hvis du sendte den her. Ja, det der med så meget damage, som jeg har, eller? Okay, nu lyder du faktisk også som et svin. Så meget damage, som jeg har? Ja, så vil jeg være et svin, altså. Totalt. Du kan også bare gå rundt. Du kan også bare gå rundt med et skilt på maven, hvor der står, jeg er bøsse. Nej, det er mit job. Jeg er jo healer. Jamen, jeg er jo healer. Så sætter jeg den lidt. Men altså, indtil bossen, der skal jeg ikke lave en skid. Og hvis så når bossen, så vil jeg prøve, at jeg kan nå damage igen. Alex, mener du din definition på damage eller min? Lang tid om at komme ind til bossen, please. 4 minutter, så okay, alle tre tryk skråstreg. Prøv at skrive skråstreg AFK, Magnus. Nej, dum idé. Goddammit. Aggro! Nå, okay, du har ikke sådan halvt. Overhovedet ikke, bare for ikke for den her, så går jeg herhen, men kom så. Nå, skal vi også tage siderne, drenge? Nej. Jo, XP. Hold nu kæft. Jeg har pølsiderne. Så dør du, for jeg er ikke til mig hele dig. Der er en scarring orb deroppe, som vi kan tage, og så kan gøre den et eller andet fucked up shit, jeg ved ikke hvad. Ja, Vil ikke? Prøv at komme, Alex. Nej, jeg skal ikke derop. Jo, du kan stå her og kigge. Dude, der er en eller anden fucking scarring orb, du kan se på, eller sådan noget. Jeg er ligeglad. Hvor er det kedeligt. Hvor er det kedeligt. Slap af, G. Wow. Nej, det er ondt. Jeg sværger den der mage, der han bruger et andet end de der vum spades. Han er king. Ja, altså. Han står og laver mana gems hele tiden. Jeg kan ikke få lov at damage meget på ham. Fuck, det er egentlig nice nok, Daggett. Skal jeg tage en crown fight? Ja, hunden. Og så refresher jeg dem. Og når vi har nakket sidste bossen, så sender du den i instansen, bare for at lære dig. Så er jeg livet. Så er det bare på vej til. Så tager dig sammen mod sidste bossen, så du ikke ligner den største tog. Ja, det kommer jeg til alligevel, så fuck det. Og Joachim, du må gerne tage meget damage, så jeg kan få høj heal. Jeg kommer til at tage et push her, drenge. Jeg kommer ikke til at kunne damage. Nå, men Jeg- så mig.
Jeg kommer til at tage et push, dreng. Vil I ikke se det? Yes. Nej. Der skal den op på current fight. Alt damage mod den her, det... kommer til at dø. Damage done. Jeg er sådan set lidt lige. Hvorfor trækker du ved den ikke med ned? Vil du have det, eller hvad? Det er meget bedre, fordi så kommer vi ikke til at blive skubbet ind i den her stol og sådan noget. Fint. Det plejer man også at gøre. Alex, jeg kan godt lide, at du er den eneste, der mangler at klare den her quest. Ja. Fuck det, jeg går ind med alt. All in, mand. Fuck det. Shit. Come on. Et eller andet. Ground slam. Bum, bum. Nå, Bum. jeg har soppet hans ground slam. Fint. Jeg sover alt den sådan noget efter mig, mand. Det er skide klart. Ja. Stor his. Healer ikke. Tager du ikke? Nej. Du healer mig. Jeg healer alle andre end Joachim. Mener du det? Ja, jeg healer dig meget. Ja, okay, fair nok. Jeg har smidt life bloom på dig, og jeg smider rejuvenation på dig. Ja, fuck det. Men jeg har set andet. Nej. Jo, Nå. Altså i starten af kampen, men ikke siden starten af kampen. Nej. Alex, det findes ikke. Wow, No player named Kashin is currently playing. Amazing damage, det har jeg. Det er helt vildt. Skal jeg hente min mage, Joachim? Så kan vi lave kapløb. Hey, det er første gang jeg klarer den her. Prøv at sende Hey, send heal. 50%. hey. Heal. Damage. Det giver mig strength. Healing. Segment. Er det neck? Alex. Hello. Jeg tog bare alt dit heal, det du er. Nå. Er det? Nå, Alex, jeg tog alt din heal. Har du set det? Ja, jeg har set det. Ja, skal vi også lige vise total? Vi lidt af net stort set om total, Alex. Må jeg se? Jeg er livet. Damage? Nej, healing. Nå. Det her det er damage bullshit, mand. Men det er jo fordi du er blot for helvede. Jeg er stadig over Magnus. Jeg damage jo slet ikke mod bossen overhovedet. Nej, men over bossen, der var du heller ikke over mig. Prøv lige at overveje det, jeg har 50% af damage. Ej, de burde stoppe sig. Jeg synes sgu da ikke lagt ud. Hvad laver du? Jeg går ud midt i dit dungeon. Pisse ligeglad. Ses. Nej, så det er så lige lidt af lagt ud. Forestil dig at gøre det sådan foran bossen. Bare sige fuck it guys. Gider ikke mere, eller gå ud og ses. Både healer og tank gør det, så skal vi sidde sådan. Fuck my life. Venter vi på en ny, eller skal vi... Når du så langt er du fra 90? Jeg er næsten halvvejs. 2 bare til halvvejs. Yes, jeg gider ikke mere. Men sagde du, at du manglede sådan et par bars og sådan noget? Nej, han sagde, jeg var 5 bar inden i 89. Fuck mit liv, mand. Så du har vel dinger den der, eller? Ja, Fail. tror jeg. Hallo dreng, vi skal bare tage nogen, vi ikke har spillet før. Må du skal have booster i Deadmine på en mage? Ja. Vi skal bare tage nogle af dem, jeg ikke har spillet før. For at, så får jeg questen. Skal vi lige tage DM, Hvis vi Alex? skal det, så vil jeg have en tank, jeg kan heal. For jeg er træt af, at Joachim ikke behøver at heal. Så skal jeg nok være tank. Med noget intellekt gear, Alex. Ja, jeg mener det. Alex, Så kan du også prøve lige mere med din damage, Joachim. Alex, prøv at kigge på mine ting. Jeg er i gang med at få healer gear jo. Så jeg har noget af det, det er sådan noget intellekt stuff. Alex, noget af det, det er sådan noget intellekt stuff jo. Ja, fuck det. Hårde. Hvor? Ja, Må jeg nakke ham? Hvorfor jeg har allerede skadet ham. Hey, han flyver ind, dreng. Dræb ham. Angreb ham, Magnus, angreb ham. Dræb ham. Go. Der kommer Mountain Jørgen. Go. Go. Joachim, Oh. der kommer Mountain. Mener du det? Ja. Dræb ham dog. Ja, super. Godt det der, dreng. Det er skide godt. Og nu fik jeg vagten på mig. Jeg stunner. Nej, fuck mand. Hvor blev han af? Det var en rogue. Han var rogue åbenbart.
Åbenbart, vi havde ikke engang kigget, om man fandt var. Retard, mand. Hvad var det, vi var op mod? Ja, han er der. Han er der. Hvor? Han kan ikke stealth, han er i byen. Jeg har stunnet ham. Dræb ham. Han kan ikke stealth, for den er på. Kom her, i fucking spade. Han er død. Den fucking Så er det bøsse. en af mig, faggot. Så griner jeg af ham. Men jeg ikke Var det nederen? Der er så meget damage til dem her. Der er lige noget, du siger. Jeg tager... Ja, nu skal jeg altså nok have det. Så kan du se en tank i... Han er spawnerdreng, hvis I ser ham, så... Jamen, han er bag mig. Roken, nej. Jo, jeg mener det. Bum! Ej, nu tiltrækker jeg en vagt. Fuck, lortevagt. Og nu kommer der en mere. Jeg stunner vagten. Jeg nakker ham, jeg er alene. Jeg har stunnet ham, Alex. Dræb ham. Sådan, Alex. Du klarer det godt. Så kommer jeg her, damagen. Fuff, mand. Bang, så I det? Det var alene mig. Joachim hjalp overhovedet ikke. Det gør du heller ikke, Magnus. Nej, prøv at se. Den 24.000 skade jeg lige der. Der er en, Super. der døde han bare til fede svin. Nej, jeg hjalp slet ikke lidt. Nej. Stå. Fuck. Stille. Drenge, uden for byen. Jeg hjalp slet ikke. Det svin skal dø. Jeg ved godt, han var low level, men han dræbte Død! Han dræbte vores ven her. Han fik et Divine Shield lige i hovedet. Nej, jeg tror ikke, han har gjort noget. Han dræbte bare ham her. Han døde alligevel. Det er ikke sødt. Men der er ikke Han noget, der nakker vores venner. Han fik et Divine Shield lige i hovedet af ham der. Så er det okay. Så, nej, ham deroppe. Så er det okay. Så er det fair nok. Der flyver et eller andet over os, drenge. Er der en, der gider kigge på der? Hvorfor nogen... Det er en Fuck af, Alliance. allé. Hvorfor nogle dungeons har du klaret, Magnus? Det er det jeg ikke ved. Jeg tror det er der ikke nogen 9. Buff ham. De der to 88'er, tror jeg. Eller hvordan kan du se det? Gå ind i dine achievements, så kan du se, hvorfor nogen du klarer. Y, og så Dungeon and Raids, og så siger vi Pandaria Dungeons, ja. Heroic Scar, nej okay, det skal jeg nok ikke. Hydrophobia, nej det er ikke den. Hvordan fanden kan jeg se det? Lingting Herbal, collect all gold. Det er selv en link til en høb. Din lille hund. Hvordan ved jeg hvad det hedder? Jeg har klaret en heroic åbenbart. Heroic. En Pandarian heroic. Jamen, jeg er i fucking... Jeg er i 89, hvordan fanden kan jeg få en Pandarian heroic? Jeg tror også, du klarer den på din... Hvis du har klaret den på den 90, så klarer du den også på den der. Okay, what the fuck. Tror jeg. What does this button do? What the fuck? Er der virkelig en, der hedder det? Og en respekt. Hvad gør vi nu, dreng? Vi sender med en dungeon, jo. Jeg tror ikke, jeg har klaret de to nederste. Den er 88. Nej, den har jeg ikke været i før den her. Du har været i den før. Har jeg? Det ved jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Det jeg kan godt lide. Det siger jeg, du har været i. Som er den. Har jeg det? Nej, gør jeg det. Har jeg det? Jeg er heller. Har jeg det? Hvad sker der for, at jeg quest i alle dungeons? Det har jeg heller ikke. Nå. Og så tank. Ja, jeg tank altså. Hallo? Jeg begyndte bare at starte, når jeg resetter min DPS meter. Eller damage. Overall. Ja, det gør den automatisk, gør den ikke. Reset din healing. Det er en alt bliver reset. Så, jeg er begyndt. Jeg kan tank. Ej, pull nu lige lidt mere for helvede. Jeg pullede en. Det der. Okay, nu dør vi alle sammen. Jeg hopper ud over, dreng. Ses. Der er ikke nogen, der er døde. Ses, dreng. Den her måde, den er bugged. Jeg går i den anden side. Dreng, man kan ikke hoppe ud over. Så jeg kan ikke søge sig. Fuck det shit. Jeg
Helt seriøst, jeg er ikke DPS og tænker, Magnus. Ja, jeg er ikke i tank. Skal jeg gå til... Okay, jeg tager lige mit Ridius Fury på. Kan jeg kraftedeme vise dig tank, mand. Alex, der vil have din fucking spas. Vil han? Ja. Okay. Altså, jeg Fair nok. du må godt tanke jo. Det var jeg sgu da ikke. Nej, men nu er jeg i unholy spil. Au. Jeg tænkte bare, så kunne du få lidt damage ind, og jeg kunne få lidt heal. Så tænkte jeg, så bliver alle glade. Okay, jeg var så... Jeg brugte symbiosis på det. Tak, Alex. Tak for symbiosen. Tak for symbiosen, Alex. Ja, prøv at høre, Magnus. Joachim kan lave damage, der er langt bedre end de 2%. 20% mindre damage. Altså, jeg har allerede 50% af damagen ja, igen. men hvis du prøver, den der svamp, du fyrer ned, den er latterlig god, jo. Ja. Dreng, jeg kender ikke den her dungeon, så jeg ved ikke, hvor vi skal gå hen. Så jeg nakker den her først. Er det meningen? Nej, okay, super. Jo, fordi dørene bag os lukkede. Hvad er det henne? Det er en idé at tænke. Okay, jeg kan først bruge noget af sidste bossen, så. Måske skal vi sådan noget af den der bombe, skal vi ikke det? Nej, okay, det kan vi ikke. Hvad får du så det let over mig? Ja, det skal nok være det. Værsgo. Nej, en person har gjort det. Det kan du se i chat. Village har nu også. Hvad? Nå, det er ikke noget os, der gør det. Det er når han putter spellen på en. Når han bruger den der sabotage form. Se. Sabotage, så får du skelet hud over dig. Jeg ved hvad det er. Pisse ligeglad. Alex, kan du følge med? Ja, der er jo ikke nogen, der er døde nu, vel? Nej. Ikke endnu. Dem skal du aldrig stå lige på. De der bomber. Fordi de skyder den. Det er bare godt ligesom mig. Så fuldstændig stille. Jeg står oven på bomben nu, Magnus. Jeg står bare fuldstændig stille. Hey, Klaus, den kan jeg næsten bruge. Hey, jeg kan bruge den der faktisk. En joke jo. Er det ikke den her, der kører ned? Nej, til den. Fuck, hvor kedeligt. Fuck, hvor kedeligt. Fuck, Der var en, hvor... Magnus, jeg hoppede ud over. Skal jeg hoppe? Jeg vil med! Skal vi se, om vi kan. Nope, jeg må ikke. I save you! Skade. Hvordan kan jeg skade noget mere før? Har du ikke svampen? Jo, men jeg brugte én spil på bossen, det var det. Hvad med svampen? Jeg tror ikke, Joachim svamp tæller som min damage. Nej, men har du ikke brugt den? Jamen, den skader jo ikke. Jamen, har du ikke sprunget den? Jo, men så skader den jo ikke. Jo, den gør. Nej, den gør ikke. Gør den, det plejer den at gøre, gør den? Causes your wild mushroom to bloom, healing an ally, all allies within bla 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 yards. Prøv at bruge den, prøv at bruge den her. Prøv at bruge den. Se. Den healer kun. Okay. Det troede jeg ellers den gjorde. Nope. Skal vi hjælpe dem der med at skyde dem der ned, eller hvad? Er det ikke det? Prøv at stoppe. Prøv at se, vi skal ud og hjælpe. Han vil pulle alt. Tag alt med os. Tror jeg. En eller anden der hedder Diana har sendt. Alex, jeg tror vi kommer ud over. Nej, fuck. Nej. Jeg troede det vist også lige. Ja, det håbede jeg også. Kan vi? Nej, fuck. Jeg har tænkt over, om man ville prøve. Alex her måske. Nej. Det bliver en lang aften. Nej, men det er bare, hvorfor fuck vil de pulle alt Magnussen dør nu? Og, men fuck. Magnus, Ja. du? Ja. Det er godt. Alex. Hvor er du henne, Magnus? Jeg ligger tilbage. Tilbage af. Ja. Hold elevatoren for mig. Ja, der er også. Værst er, at vi kan solo den her dungeon her, hvis det skulle være sådan. For Jeg Magnus. elevator, Magnus. Magnus, hvor langt tilbage ligger du? Jeg er blevet væsset. Du restede dig. Det vil sige vores hånder. Hvordan fanden kunne han? Nej, Vinterbær. Warlocken. Okay, så jeg har en bold soulstone på dig. Ja.
Så skriver man tak, Magnus. Undskyld. Det er jo... Undskyld. Jeg vil med. Næste gang de foreslår til Træk! Jeg vil trække! Næste gang de foreslår Var der nogen, der ikke nåede med? så Nå. bliver vi kraftedeme stående, hvor vi er. Ja, så all run. Okay. Og så når der kommer en gruppe, så nakker Ej. Det var dumt, Alexander. Hvad? Nå. Hvad gjorde du? Jeg røg ned. Og jeg pullede. Jeg kan ikke komme op. Kan du ikke? Nej. Fuck, hvor dumt. Jeg er ikke nogen helt. GG. Jeg ligger mig på elevatoren, så jeg kan komme med ned, Alex. Det der poison går igennem gulvet, tror jeg. Vi ses. Hvem reddede mig der? Okay, der døde jeg. Wow. Strafe and run, move away. Fuck, det bliver også bare slow, der ved jeg ikke hvad. Der døde jeg så. Det bruger En af- altid bombs på mig. Ej, nu stopper det fandme. Har meget hyggeligt hernede, Magnus. Gid jeg kunne komme ned og se. Jeg ligger død på elevatoren. Ligget sådan set right side. Jeg kan se dig, men jeg må ikke reste. Kan du ikke? Nej, der står target not in line of sight. Ej, hvad skal der ske, folk? Den slow! Det ved jeg sgu da ikke. Fuck nu af, mand. Fuck en sexy bitch, der har addet mig. Slash slår os bare hele 24/7. Fuck, hun er sexy, der har addet mig. Læg dig nu til det. Jeg er så meget villig klare ham deroppe, når jeg er død. Og når jeg er død. Du kan se, hvor mange der er døde, Alex. Det er kun Jørgen tilbage. Og Magnus er også i live. Han dræber ham. Jørgen, kom med adress. Nej, Joachim, hvorfor kompe? Det så du aldrig. Nej, han er død. Træk mig ned, Alex. Træk mig ned. Ja. Træk i håndtaget, Alex. Træk i håndtaget. Jeg kommer med ned. Alex, skal jeg med? Skal du med liftet? Hold nu. Hallo? Vi healer du mig ikke lige, mens. Træk i håndtaget, Grunk. Jeg synes, det er en sexy bitch, der har addet mig. Prøv at kigge på hende. Magnus Mash Wrestling. Nå, det var den. Jeg kunne bare ikke finde den, tror jeg. Jeg er i gang, Alex. Dips for mass race, Alex. Ja, kicked. Hold nu kæft. Jeg er fucking ligeglad nu, der. Jeg er fucking ligeglad. Det er jo lidt til at bøste en til. Nej, jeg tænk. Jeg er ligeglad. Okay. Slap af, G. Og der er sådan 1000 shares. Du skal fandme ikke tage for mig. Blot her. Det. Hvorfor gik hun også igennem på... Ja, GG. Hun valgte at gå igennem portalen i stedet for. Nu laver han det der flame noget, så gå ud til siderne helst. Nej, okay, I kan også bare blive inde i det, altså. Det er helt fint. Så stiller jeg mig herover og bruger den her. Det kunne jeg ikke. Skyd ham dog ned, slap Svensson, mand. Jeg løber igennem det her for at redde mig selv.
GG. Nu dør jeg. Men kan man stå i uden at skade? Nej. Jo, ikke. Jo, man kan. Kan man? Skade næsten. I kan ikke. Det er jo ikke, jeg kan. Okay, Alex. Hvad er der? Det tager mig en skade, hvis du bare halv i dit liv. Jamen. Jeg skulle skåde på mig. Alex, hvis jeg står her, så kan jeg sagtens stå derinde. Det er bare lidt just in case, at alle beslutter sig for at dø en gang til, at jeg... Det tager en lidt. Du dør jo ikke. Ej, men... Jeg var ikke med sidste gang, det er derfor I døde jo. Når du går tank, så går jeg lige fra Rituals Fury. Jeg hopper lige ud af tage en om lidt. Jeg flyver, dreng. Hvad? Du blev kidnappet? Så flyver du derude. Dammit. Goddammit. Smid din blomst, Alex, et eller andet sted, please. Hvad skal jeg? Smid din blomst. Hvorfor? Fordi så kan jeg overleve at stå herinde. Det kan du ikke. Vi dør nu, fordi at vi skal stå herinde. Psst. Ja, fuck lige af. Hvorfor? Fordi 3 er for mange at heal. Jeg går ud derfra, så kan I to stå derinde. Nej, jeg kan også sidde derfra. Jamen, jeg vidste ikke, de kom igen. Ja, Du vil jo gerne have hile sig lidt. ja du vil gerne hele, Alex. Kom. Nå, ja, det Alle sammen. Bare gå herind. Alle ind. Kør bare. Ej, det gjorde du bare ikke, det der. Okay. Nej. Okay, Tree of Life. Ej, det er så dyr. Ja, Det er så dyr. useriøst, Alex. Så om heal, så skal I være med for at heal. Useriøse, Alex. Den er meget bedre. Ej, den er bare i dag. Jeg er på vej ned. I nåede ikke med. I nåede ikke med. I nåede ikke med. I nåede ikke med. I nåede. I nåede ikke med. I nåede. Nej. Wow. Nå, der kommer cinema. Nej, det gad jeg sgu heller ikke. Jeg kan godt bruge den her. Oh fuck, det kunne jeg ikke. Okay. Fuck, det kunne jeg. Fuck det, Alex. Hey, den skjold. Hvad? Hvorfor tager jeg lige nu? Og hvorfor tager Warlorden lige nu? Ja, undskyld, fordi jeg troede stadig, det var tank, din nar. Jeg sagde, at jeg skiftede tilbage. Det var meget undskyld. Alex, vil det være for ondt at sende den her i instance? Nej, det ville være mere ondt, hvis du sendte heals. Hvad? Jeg vil sige, det var mere ondt, hvis du sendte healsene, fordi det er kun mig, der går efter det. Kom så, Alex. Jeg får lidt, fordi du er Death Knight, men... Der har du din heal, Alex. Jeg helt faktisk mig selv på det der, Magnus. Hvad? Jeg helt faktisk mig selv. Hey, jeg har fundet en, der har det samme som mig, som siger thanks for symbiosis. For jeg kom til at give hånden. Så, Alex, heal. Heal, Alex. Jeg stiller mig bare foran det der, så skal du nok få noget her. Jeg kan godt lide at blokker sådan det meste af de der damage. Fuck, det er så sjovt, at den der chaos ball, hvordan den fløj. Humming missile. Man, min hals slået. Det kender jeg godt. Efter alt det snakkeri, mand. Hvad fuck laver vores DPS'er? Ja, du står oven i det her, det gør din damage dårligere med 50%, Magnus. Det er samme med dig, Jørgen. Så går jeg herud. Så går jeg herud. Altså, helt ærligt. Fint nok. Fint nok. Fint nok. Så træder jeg bare herud i stedet for. Slap nu af, G. Du skal fandme... dude. Hvad? Han blev bare ved med at kaste. Det er jeg ligeglad. Nej, jeg slår ikke i det længere. Ja, han bliver ved med at kaste stadigvæk. Ja, så det er jo bare god ryg hver gang. Ja, det gør jeg. Nu gør jeg i hvert fald. I er retarderet. Den er faktisk okay nice, den her kniv. Nej. Det er jo, prøv lige at kigge på den. Nej. Men er lidt... Det ved jeg ikke engang på. Først nu her er de 200 DPS er kommet op på 11 millioner damage. Og jeg står med 30.
Der kommer lidt vand. Det var overhovedet ikke mig, der hævde i håndtaget. Det var mig, mor. Var det ikke mig? Skal vi lade den der? Ja. Hvorfor ikke? Ja. Vi må hoppe ned, Alex! Jeg står i ilden. Jeg Fuck. dør nok. Ja. Nej. Jeg er død. Jeg vil så. Det gjorde ondt. Alex, vi måtte hoppe ned, og dræber du bare dig selv. Selvfølgelig. Typisk dig, Alex. Let's go. Og husk at bruge de der springe nogen. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ikke huske hvorfor. Nå ja, I skal hoppe op på hans hoved. Det er rigtigt. Hop op. Hop op på hans hoved. Hop op på hovedet, skade ham. Vi skal hoppe op. Ja, kom så. Det er vel ikke mig, der skal gøre det, fordi jeg er DPS, eller tank hedder det. Så burde det faktisk ikke være mig, der skulle gøre det her. Jeg er ikke syg. Jeg må ikke blive skudt op på en hoved. Ja, det er fordi jeg sad deroppe. Skyd op. Nej, det kan man ikke, når han trækker sig tilbage. Det kan man. Jo. Jeg sidder deroppe lige nu. Du skal bare skyde op hele tiden, okay, fordi jeg skal bare holde til aggro hernede. Au. Ja, så skyd op igen. Kom nu. Se Alex, så får du noget at lave. Alex, så får du noget at lave. Nej, du skal ikke skyde op. Fuck, hvor er du dum, mand. Hvis du skyder op. Du skal jo ikke være deroppe. Hvorfor må jeg ikke? Men det er DPS. Ja, jeg er også det bedste. Det er tank. Jeg skader okay, mand. Ej, det. Dude. Ja, GG. Så dør vi alle sammen nu, fordi du bliver rammet ind i den her dør, og så... Jeg synes bare, jeg tager en damage, at vi bliver rammed ind. Jeg kan godt lide, at du siger, at du får ingen damage af det, og du har sådan 246k. Nej, jeg har ikke. Hallo, hvorfor fanden mister han så lidt liv? Drengen, kom nu i gang! Hold lige kæft. Bare fordi Jørgen med rent faktisk laver noget. Nå ja, det er også hovedet, de går efter, det hvad? Så, der døde den, tror jeg. Nej, han tager bare 300 damage nu. Og begynder at nakke fuldstændig. Eller Hunteren. Han står inde i midten. Han er her. Ja, den der overså jeg lidt. Tak. Og så går du bare fra dem. Fedt. Hvorfor fanden fik hende der horror ting eller en... Ja, hun havde window, men okay. Jeg vælger sms-leje, prøv lige. Alex, lidt heal måske. Fordi der er ikke nogen, der gider at tage dem der bag mig. Nej, der er nogen, der tager dem der om bag mig, er det, Magnus, så... De er så på mig. Det er de sgu da ikke. Skal jeg lige vende mig om? Fint nok. Se, så kigger de på mig. Fedt. Kan I ikke holde jeres fede kæft? Jeg prøver at koncentrere mig her. Hold Nej, fedt skjold. det vil jeg faktisk gerne have. Nej, må du ikke. Over here. The exit. Jeg må ikke smide noget ud af min inventory. Der er en Så du laver del. det nu? Og så fik jeg bukserne. Hvad fuck skal jeg bruge bukserne til? Det er da man hurtigere fik PvP-gear, hva'? Skal lige loot. En Nej, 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 jeg gider nej, ikke med dem jeg her. gider heller ikke mere. Jeg gider ikke med dem der. Jeg tror heller ikke, der gider dungeon længere. Jeg gider heller ikke dungeon længere. Nu er jeg ellers halvvejs. Okay, er du klar, jeg kommer til at løbe? Hvad? Nu Jeg kigger er jeg oppe ud. på dig. Det kan du se. Jeg blev teleportet med ud. Hvor fedt. Prøv lige at hoppe ud på jorden, dreng. Vi skal løbe. Er I klar? 3, 2, 1. Løb! Hvor løber vi hen? Jeg fik ikke nogen. Ha. Det er snyd. Jeg ved ikke mere. Jeg fik ikke nogen. Nå, lille Magnus. Alex, jeg er begyndt at få... hvad hedder det? Healer gear. Sejt. Skal vi heale om kap? Hvor kan man Alex, Åh. nej, på det. Jeg vil gerne lige se min heal, Alex. Nej, Alex, jeg er ikke klar.
angreb porten. Nej, okay. Alex, Hvad så? der er en hårde! Jeg er ved dig. Og det er der hacker ham her. Nej, det er vagterne jo. What? Hvor mange gange skal jeg sige? Jamen, de skader fucking meget. Nej, det er det. Jeg bliver knockback hver eneste Det er syv. jo vagterne. Hold nu kæft, mand. Det er jo derfor, jeg dør. Det er derfor, jeg siger til dig, at vi skal ikke angribe, når der er så mange vagter i byen. Men hvad vil du? Du vil angribe. Jeg har lige reddet Jokkes liv. Det er samme her. Okay. Ja, så får jeg vagterne på mig. Jeg har ikke gjort en skid, din fucking bøsse. Skrid vagter. Jeg slæver frem. Nej, jeg nåede Ja. ikke at få helt ind på Magnus. De der vagter, de er fucking nederen, de er. Og det er der Magnus han. Ud i vandet. Jo, men længere bagud. Han ligger ude ved øen, du kan se hans krop. Jeg er op. Det er ikke sammen. Jeg kan heale mig selv, Alex. Nå, Øj, nu... Ved du, okay, vi nakker dem. de følger bare efter os. Bliv ved med at følge efter os. Det er derfor, jeg siger, vi nakker dem. Wow, hvor er det tændt, de når det ind tilbage hele tiden. Det er... Ej, prøv at se min minion. Den lader slå mig ind. Det bliver nok fandt helt tiden. Han flyver over os. Godt. Og... Jeg ved ikke, hvor der fuck han døde. Han døde bare. Jeg nakkede ham. Gjorde du? Ja. Nice. Da jeg respawnede, ikke? Og så smed jeg damage på ham, så crittede jeg 60k på ham. Jeg healer på Jeg jer. har den der til nok folk, jeg mag på ham her. Nej, Jeg kan godt lide at heal dig. har den på. Min warlock, Jeg kan ikke bare heal dig. jeg tror min warlock og mage har den på. Nå, 2 sekunder. Jeg flyver lige højt op i luften. Det er helt vildt. Jeg er over vandet, så jeg vil ikke dø, hvis jeg bliver nok af mount. Det kan du ikke så højt op. Drenge, kan I se den debuff, jeg har? 2 sekunder. The touch of the spirit realm. Det er fordi, Ja, jeg Joachim rizzede. Det er fordi, jeg rister dig. Så får Nej, jeg gik selv hen til mit liv. Ja, men han brugte den på dig. Det er fordi, når jeg bruger den på dig, så nogle gange, så deflekter den tilbage til mig, og så er det den, som jeg bruger den på. De får sådan en ghostly look. Det er for It's a nice. weird thing, but it is true. 2 sekunder. Yep. Fordi jeg vil ramme øen under mig, hvis jeg bruger den nu. Hvis jeg hopper af mountain. Hvor er du? Du er der. Ja, prøv. Do it, do it, do it, do it, do. Jeg ramte den. Nej, Det var jeg så det godt. Er det ikke, tror du, jeg vil ramme øen, hvis jeg har været nede nu? Ja. Skal jeg prøve? Ja. Healer du mig? Hvis du overlever. Resser du mig? Ja. Fuck. Nej! Jeg nåede næsten ikke. Ej, hvorfor døde jeg der? Jeg er ude i vandet. På kanten. Jeg er ude i vandet. Jamen, du er på kanten. Jeg trykker ellers W for at sådan komme Du er fremad. den største taber. Jeg trykker W for at komme fremad, Alex. Og jeg har 250k i mana. Jeg har mere mana end dig. Nej, du har ej. Jo, fordi jeg er tættere på 1. Nej, du har. Især nu. Prøv at se mit liv. Kan du se mit liv? Så jamen, han skal bare blære sig 24/7, var. Ja. Tror jeg nok lige, var. Ja, og skal jeg faktisk. We're got an enemy with the both holy light because holy damage targets from causing. Hey, Wow! jeg kunne Hey. Joachim lige nu. Hunter! Det er launch! Buff! Du er seriøst den største taber. Flygt for helvede. Jeg stunner! Jeg stunner ham! Hånderne på mig. Ja, det launcher ham! Fuck af, så jeg kan stå hele dig. Okay, jeg prøver. Jeg kan turn evil. Måske. Nej, kan jeg ikke. Her skal jeg helt lærke. Fuck, vil du Hunter?
Mm. Det er noget, der siger bare svar 2. Stadig Jeg 2 om os. børster mig også, ja. Her, Alex, nej, fuck dig, Alex. Prøv at der. Fuck dig, Alex. 5.000, 5.000, 6.000, 7.000, 7.000, 15.000, 40.000, 60.000, 16.000, 17.000, 20.000. Så jeg var med i kampen. Krumpum. Fuck dig, Alex. Hold din kæft. Du healer bare dig selv, jeg vil gerne have healet dig, Alex. Okay, fint nok, så gør jeg sådan her, hvis du gør sådan. Snakker om min debuff, ikke? Yay. Guys, Nej, stop, Alex. guys. Snakker om min debuff, ikke? Magnus, du healer mig ikke hurtigt nok, jeg dør jo. Nej, Alex, stop. Jeg kan ikke nå dig. Alex, du er fucking nederen. Magnus, denne gang dør jeg jo. Nej, det gør jeg. Så meget hitter jeg sgu heller ikke, Alex, jeg er løbet top på mana, du dør nu. I'm died. Fald. Alex, jeg skal nok heale dig. Se, Det jeg var mig, der tager healede, må det ikke dig. jeg tager ingen damage, hvis jeg falder. Slet derinde. Damage. Slet derinde. Så er jeg inde, du ved. Altså, det er den der damage. Det er virkelig på mig. Magnus, jeg er ved at dø. Magnus, jeg døde. Løb. Hunter. Nej. Hunter. Nej, Hunter. Ja. Slem Hunter. Hvorfor er han dum nok til at tro, han kan nakke mig der? Jeg kan jo bare hoppe 3, og så er han færdig. Det er fuck, han er lortet lige. Fuck, hvor slader min death coil utrolig meget på ham. Han er ikke Kan jeg også snakke ham? Har han ikke? Nej. Det synes jeg fandme er noget. Nej, det har han ikke. Lad os prøve at tjekke ham. Rydderen. What happened to me? Jeg fik nærmest ingen damage. Prøv at se den der sexy bitch, der har addet mig på Facebook. Det højeste, det var... Hvad var det, han hed? Roland. Det højeste, han sladede mig, det var... Okay, 13, men... Det er så også det. Jeg stunnede ham, Magnus stunnede ham. Ja. Okay, Nej, jeg stunnede ikke. Prøv at Grievous hjelm, ikke? Grievous necklace, Grievous skuldre, Grievous kappe, Tyrannical chestplate, Tyrannical wrist, Grievous handsker, Grievous waist, Grievous bukser, Grievous feet, Tyrannical ring, Tyrannical og Grievous våben. Så han er ikke dårlig gear. Har I set, hvordan han lidt er i vandet? Ja, han ligner en bøsse. Bag os. Hvorfor kan jeg ikke... Skal jeg heal? Drenge, hvorfor kan jeg ikke finde ham? Nå, det er 2 af jer. Ja. Roland. Okay. Efter ham, min Magnus. Fuck. Han er dårlig så, vil jeg sige. Han er rigtig dårlig. Ja. Fordi jeg stunnede ham ikke, Alex. Jeg stunnede ham ikke engang, men prøv at overveje, hvor hurtigt jeg kom på fuld liv. En Hunter kunne have one-shottet mig der. Marrow shot, så var jeg død. Hey, Rebel Camp, dreng. Det er et stykke tid siden, men det kan være, de stadig er der. Jamen, jeg skal lige repair. Så dør jeg, så spawner han, hvad sandt. Så tror jeg, jeg er stødt for i dag.